Jeg tænkte lige, at jeg ville kigge ind, inden at selve det her tutorial, det går i gang. Som I nok kan se ud fra titlen, så er det i dag et full face af noget drugstore slash high street makeup. Og i den forstand, der mener jeg ting, som man fysisk kan købe i butikker. For jeg synes, det ville være at snyde lidt, hvis man skulle købe det på nettet. Fordi så bliver det lige pludselig sådan lidt en anden historie. Jeg har valgt ting, som man sådan fysisk kan gå ind i en butik og købe. Enten Magasin, eller Matas, eller Føtex, eller Bilka, eller sådan noget. Og det, så slog det mig faktisk, at rigtig meget af det, jeg bruger, det er Gosh og Elf. Det er de to brands, som jeg åbenbart går mest til, når det kommer til det her med faktisk at betale for ting i en butik. Så er det det, jeg har mest af. Så de brands kommer til at være rimelig dominerende i de her videoer, udelukkende fordi jeg rigtig godt kan lide dem her, og det spiller hammer godt at gå op i en højere enhed. Men ja, hvis I gerne vil se, hvordan jeg har fået det her look, og hvor nemt det er, og hvordan det er sådan rimelig til, selvom det lige kræver lidt finesse og lidt fingerarbejde, bogstaveligt talt, så bare bliv ved med at kigge med. Husk også at tjekke ned i beskrivelsesboksen for produktlister, inklusive navnene på de ting, jeg bruger. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I guys gider at kigge med. Det betyder rigtig meget, som altid. Så er vi i gang. Jeg starter med en flydende luminizer som primer. Det her, det er en fra Rimmel London. Det er den, der hedder Soho Glow. Den lidt mere bronzefarvede af dem, som jeg kommer på mine kinder og op langs mine tindinger. Og så blander jeg det, eller toner det bare ind med fingrene og sørger for, ligesom, at det er helt tørt ind, inden jeg går videre til det næste. Så sætter jeg altså lige mit hår op her, fordi jeg kunne godt se, at det kom lidt i vejen. Og så med Maybelline's Fit Me Concealer starter jeg lige med at neutralisere, ligesom at dække der, hvor jeg synes, det ser værst ud på min hud. Så det vil sige inde omkring øjnene, ned omkring min næsefløj, ned på hagen og så lige op ved den yderste øjenkrog der ved øjnene. Og jeg toner det ud med en flad foundation pensel for ligesom at sørge for, at det bliver et let, tyndt lag og ikke bare bliver buffet og kaget ind i min hud, som var en lille bitte smule tør på det her tidspunkt. Jeg bruger min Gosh de her foundation drops i farven nummer 02. Dejlig gul i tonen, meget let i konsistensen. Ikke min yndlings foundation, men den er okay. Og jeg dutter den ud over hele mit ansigt og begynder ligesom at buffe den ind med den her M Cosmetics buffing børste, som jeg har set mig bruge en million milliard gange. Og tager mig bare tid til at buffe det ud, og hvor end der er af overskydende produkt, det trækker jeg ned langs halsen. Der var også lidt tilbage på min hånd, som jeg kom derned. Her er der så en Gosh af de her CCC sticks, og det her, det er sådan en highlight farve i farven Vanilla Highlight, mener jeg, den hedder, som jeg kommer på højdepunkterne i mit ansigt. Så er der den her farve, som Dark, mener jeg, som jeg ligesom dupper på mine kindben og rundt langs ydersiden af mit ansigt som en creme sol, ikke puder, creme bronzer. Og jeg bruger fingrene til at tone det ud med, fordi jeg synes, det giver mig det flotteste resultat. Og så går jeg lige over kanterne med min foundation børste, for ligesom at være sikker på, at det er tonet ordentligt ind. Med den farve for de her CCC sticks, som hedder Golden Highlight, mener jeg den hedder, jeg skriver alle navne ned i beskrivelsesboksen, så kommer jeg den på mine æblekinder, lidt tilbage på æblekinden, som min base for blush, og toner den også ud med fingrene, som jeg gjorde med de andre ting. Så tager jeg min Elf bronzer her med en stor fluffy børste. Jeg kan godt lide den her bronzer, fordi den har en lille smule glød til sig, og dupper oven på den creme bronzer, som jeg allerede har lagt, for ligesom at lægge det lag på lag, så jeg også er sikker på, at det holder i rigtig lang tid. Til blush, der bruger jeg sådan en koralfarvet en her fra en Elf palette. Jeg mener, det er en palette, der hedder noget med Totally Bare. Og tager så ferskfarven her, og dupper lige oven på den creme blush, jeg havde lagt før. Toner lige en lille bitte smule for at være sikker på, at kanterne er bløde. Og så tager jeg også lige solpuderen fra den samme palette. Og dupper sådan lige helt aller yderst langs min tænding for lige at gøre det lidt dybere og lidt mere mat derude omkring. Jeg tager også en lille bitte smule af den samme solpuder ned langs mine kæbeknogle. Så er det min Gosh BB powder, som I ser mig bruge altid, hver gang. Og jeg kommer det bare på der, hvor at jeg ikke har fixeret med blush og solpuder endnu. Så det vil sige midten af panden og så lige ned omkring næsen og øjnene og ned på hagen. Jeg bruger highlighteren fra den samme palette der fra Elf og kommer på mine kindben, som jeg altid gør, op omkring mit øjenbryn i den her C-form. Tager mig også tid til at tone farven en lille bitte smule op i panden. Kommer det ned langs næseryggen og på min amobue. Og så med en lidt større børste her igen, kommer jeg det bare ud over hele kinden. Basically at bruge det som en glødgivende puder, fordi at så highlighter jeg den heller ikke. Jeg bruger en eyeliner fra Gosh som min øjenskygge base. Det her, det er sådan en neutral, musegrå-brun farve,
som jeg først kommer på og toner med en syntetisk pensel, og det kommer så til at fungere som basen her, som jeg lige fikserer med noget overskydende pudder. Jeg har den her palette fra Gouache, som jeg ikke lige helt ved, hvad jeg skal stille op med, for jeg synes farverne er lidt underlige til sådan en som mig, hvor at varme farver klæder mig bedst, og de her farver er rimelig kølige i det. Jeg valgte så at gå med den rødbrune farve, som I kan se, og kommer den langs det ydervæg, lidt op i globen og langs den nederste vippekant, og tager highlight-farven fra den samme palette og kommer den på den inderste øjenkrog og op over mit mobile øjenlåg. Jeg synes bare, det var alt for koldt og rødt i forhold til min varme blush, jeg havde på, så jeg tager noget af solpuderen og dupper henover, sådan, så det bliver mere guldfarvet i stedet for den her hårde, hvide, sølvagtige farve. Jeg highlighter mit brynsben med den samme lyse highlight-farve og skøjter altså lige elegant hen over min øjenbryn her. Det er bare en NYX Microbrow og min L'Oreal Brow Artist Plumper, som I har set mig bruge en million gange før. Winged eyeliner med en stor eyeliner fra Gouache, og så mascara på her fra Max Factor. Jeg tightliner lige hurtigt her også, og så kan I lige se her, fra det ene øje til det andet, hvor stor en forskel det egentlig gør i, hvordan ens eyeliner ser ud. Så jeg kan varmt anbefale tightline, det er helt sikkert. Lige på læberne, der kommer jeg bare noget buttergloss fra NYX på. Jeg skriver farven ned i beskrivelsesboksen. Så er det faktisk alt for den her video. Jeg vil rigtig gerne vise jer, at man sagtens kan få et flot og naturligt look, om end med en del trin og lidt fingerarbejde. Selv hvis man skal købe produkterne i en fysisk butik i Danmark og ikke shoppe på nettet, fordi at der er et rigtig godt udvalg i de danske butikker, og det vil jeg rigtig gerne vise jer. Det var alt for den her video. Husk at kigge ned i beskrivelsesboksen for informationer. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I gad at kigge med. I må have det rigtig, rigtig godt, indtil vi ses igen. Hej hej!